der er så uendelig meget her til at udforske. Siger de ikke. Skal vi udforske det her, eller skal vi bare komme videre? Vi kan godt udforske. Ja, lad os kigge efter, om der er en dungeon eller sådan noget. Wow. Hvad er det her? Oh, shit. Nice. Den droppede en chest for mig. Det gør det jo. Lad os lige se. Åh, XP. Åh, en ny armor. Cool. Et spil. Åh! Kom. Ved du hvad, der var sådan en, en gravsten. Der smadrede den, så kommer de der graver op. For jo, nej, det zombierne var fyldt. Og der var fyldt med zombierne. Hvor er der blevet ved med at spawne flere her? Det er fedt. 30. Prøv at se, overvej hvor fedt det er der. Jeg har overvejet, det er pisse elendigt. Jeg lader mine penge tilbage. I must lessen my burden. Oh, nice. I must lessen my blood. I am over encumbered. Eller hvad det er, jeg siger. Okay, let's go towards our mission. Let's go. Skuffe. I got punched in the face. Har du hørt den nye sang med Rihanna? Nej. I got punched in the face. Det er faktisk titlen. Troller du mig? Ja. Okay. Det kunne være godt, hvis hun lavede sådan sådan. Jamen, det ville ikke komme bag på mig eller nogen. Det kunne også være en af ens ekskærester, der kunne se med. Det ved man ikke. Ja. Det ved man. Der er mange muligheder. Brand I must lessen my bird. Wow. Au for satan! Han er godt nok bad, bro, ham der. Damn! Smadret simpelthen meget. Ej, nu er der cool shit. Nu vil jeg faktisk gerne spille noget. Okay. Som jeg kan bruge, eller du bare ikke gider have? Jeg ikke gider have. Okay. I cannot carry more. Jeg gad godt, vi har fået den teleport der også. Ja, det kunne være tæsk lækkert. Ja. Der er noget her. Kan du, jeg har et sværd, der giver til intelligence. Prøv lige at komme. Hvor meget damage har den? Åh, nice. Work! Ja, den tager jeg. Tak. Tak for det. Finally, efter et par timer spil, så lykkedes det. Fandt noget af dit, jo sorry jeg skulle bruge. All the tombstones. I don't care what happens. Just wanna do it. Hey, destroyed 7 updates. Det var en ny rekord. Var det en achievement eller hvad? Nej, det var bare en af de der bonuses. No. Jeg ved ikke, hvad skal vi kalde dem? De der... Mini objectives eller et eller andet, jeg ved. Ja. Hey, stop. Stop, jo. Hvordan er det, du gør det? Det kunne jeg ikke få den til. Gør hvad?
Åh, jeg troede, du lavede sådan en waypoint på kortet. Det, nej, det er for Huawei. Yeah. God damn it, hvor er det. Det er, ja, det her, det gør den selv. Cool. Det er bare der, hvor vi kan. Okay, jeg skal lige tilbage til town. Inden det skal jeg fandme også. Jeg skal hjem og skide. Ja, det skal jeg. I'm so funny. Åh, snak med ham her. Ja, bare talk to him. Talk to him, bro. Ja, yeah. Tell mig om hans grandfather. We heard that my grandfather stayed in Tristram until the end, trying to save lives. Grandfather. Don't know if he succeeded. There it is. When the Godfather King fell, my grandfather was dying from a sword wound. He had the crown sealed with him to keep it safe. It pleases me to hear the story. Your grandfather was a good man, and surely the gods smile upon him. Sådan. Good boy. Men så kan du begynde at træne hos ham nu. Ah, det er sådan. Hvad siger du? Nej, ikke endnu. Okay. Det er fordi, vi skal komme med... Okay, vi skal lige ind i Keynes og finde hans bog igen. Hvis der er en. Okay. Det tror jeg ikke, der er. Nej, det er der ikke. Så tjekker vi lige hos Lia. Jo, Lia hun har en journal. Jamen hun er fandme også en 20, er hun. Åh, oh, forget hus. Hun er 20? Nej, gå væk. Ja, hun stjæler en ting. Hvorfor? Hvad siger du det? Stjæler der fra Kane, gør hun ikke? Nej, hun skulle have hendes egen journal, mand. Nå, men... Nu må hun stoppe. Nu må lige holde igen med det skoveri der. Okay, prøv at tage det ud med waypoints. Så bruger jeg det der banner til at tage ud til dig. Så bruger jeg dit fiskebanner. Le fish! Jo. Åh, nice. Jeg ved ikke, hvad I gjorde der. Kan du se mit banner? Ja, det kan jeg godt se. Hvad gør det? Jeg trykker bare G. Jeg ved ikke. Det ser sejt nu. Det er bare lige for at sige, hey, her kommer jeg, og så BOOM! Ja. Det tror jeg, det er. Fear the fish. Der er et, 25% med attack speed. God damn. Det okay. Kan jeg tilfælde godt for mig. Lad os bare tage den her nu. Yeah. Jeg kan omhandler også bruge det. Omhandler det også dit magic? Ja. Så. Det giver også hurtigere cast speed. Prøv at se, hvor hurtigt jeg skyder nu. Prøv at se, hvor hurtigt jeg kan ødelægge shit. Prøv at se. Holy shit. Det er jo bare vanvittigt, det her. Ja, det er det også. Det er også fantastisk, at det kører så godt. Wow! Åh, der var et scepter der. Jeg fik en ny rune. Nice. Rune! Oops. Var det ikke et scepter? Nej, så var det... Sådan. Hvad så? Nej, jeg ved ikke, hvad det var. Prøv lige, jeg skal lige inject den der, forresten. Min skills. Hvilke skills? Nej. Ej, vel? Jo. Var der noget her? Ikke rigtigt. Åh, goddammit. Du skal smarte. Hulk smash. Hulk? Smash. Smash. Arrgh, så går man meget godt. Det. Arrgh, det der puny guard scene, det er det bedste. Jo. Kunne du egentlig godt høre, hvad han sagde, fordi publikum, de går altid amok over den scene. Jeg kan ikke huske, hvad der er lige nu, faktisk. Wow! Åh, oh, det er et event, det her. Event? Kom her. Oh,
Jeg tror, det er et vent, det her i hvert fald. Det er jo vent. Nice. Nu skal vi search dem her. Okay, tager vi den her først. Oh shit! Og det er ham, dude, som snakker om. Det er sådan noget her, der kommer til at være med i hele spillet. Nogle fede events her. Det tror jeg gerne. Det er kun i akt 1. Ja. Vi er kun lige startet. Altså. Ja. Nu kommer han igen, ja. Ah, shit! Are you kidding me? Hvad for nogle fede rooms har du egentlig fået på det seneste? Jeg har fået en til den der ice wave, jeg havde. Den der beam, og så har jeg en, der bare giver min den her, gør det bedre. Boom! Ah, fuck! Det var ikke meningen! Oh, hvorfor aktiverer du? Ej! Han er jo sindssyg, ham der er bossen, han har fundet med. Prøv det gerne. Så kommer der gang i festen. Nej, haha. Oh, sorry. I must search one of the other crypts. Og det her, det er ikke en rigtig crypt, ligesom han sagde. Skal du bruge dem her, de giver strength, the pants? Ja, yeah, kan jeg godt tjekke ud. Okay. Lion... Jo, hvorfor jeg... Er du med? Jo. Er du med os, eller området? Oh, nice. Ja. Yeah. Oh. Fedt, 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 fedt.